Hej, velkommen. I dag spiller vi noget Build Battle sammen med Mikkel, min fætter. Han er lige der, og nu vil han join i. Der. Og det skal være en team for helvede. Ja, det synes jeg godt. Okay, godt. Vi starter nu. Og vi skal bygge... En bærbar. Okay. Skal den være grå? Nu, og vi skal huske, at det er en bærbar. Så nu har vi jo rent faktisk en... Så nu, vi skal huske, at det er en bærbar. Det er et stort bærbar. Nej, det er jo kun noget tastaturet. Nå ja, den så også en skærm. Ja. Sig mig, hvor langt skal den være? Jeg bygger bare lige hurtigt. Ja. Og jeg må undskylde, hvis jeg hører mit tastatur lidt. Og Nej, min man mus. kan høre alles tastatur. Nej, man kan ikke høre Brian fra Danmark. Ja, det er fordi han har sådan en overdyr mikrofon. Ja, så man ikke kan høre noget. Kun ham. Sådan en mikrofon skal også bruge. Ja, sådan en skal jeg sgu også bruge. Og så kan man kan også også bare se høre kassen. en. Hvad? Det kan også se kassen. Ja. Jeg troede lige, du sagde, at den koster sikkert 70.000. Det gør den sikkert. Det kan også... Det tror jeg ikke. Jeg tror, den koster op om mellem 7.000 og 8.000 kroner. Jeg tror på, den koster 6.000. Ja. Og det skal være sådan en her skærm, ikke også? Må nu jeg har lave vi så- knapperne? Ja, men nu det skulle være en bærbar, så derfor så skal vi... Vent, jeg vil godt lige vise dig, hvordan jeg har en idé om, hvordan vi gør. Okay, hvordan? Okay, hvis man bygger sådan her. Bare følg efter mig. Jeg kigger bare lige, hvordan du vil. Er det der... Nej, knapperne. Ja, men nu gør jeg med at bygge knapperne. Skal de være... De skal bare et rørtastatur, det er det eneste. Du skal bare bygge det, som det var en normal tastatur. Du skal bare sætte en hel masse knapper over det hele. Ja. Ned i den, sådan her. Ja, sådan der for eksempel. Eller du kan bruge noget af det der dual-tip og sådan noget. Nu Jamen, der jeg er har sagt- jo mellemrum mellem knapperne. Og ej, så skal jeg til der. Der. Ja, hej far! Øl han det lige. Nej. Hans far kom lige hjem. Men den kommer i sgu alligevel. Mikkel, ved du, hvordan man klipper tingene ud? Nej, det gør jeg ikke, og det er lige meget. Nå, ellers kunne vi lige klippe det der ud. Er det sådan her, man gør? Og jeg ved, hvordan jeg vil lave mellemrum. Fucking gigantus. Og så en lille snuklap her. Godt. Og nu er der så sten over på den her computerskærm. Ja. Ej, jeg kommer lige hen og hjælper dig. Nu, nej, vent lige lidt. Dem her, den skal ikke bygges til. Dem her, de skal ikke bygges til. Nå ja, hvad mener du? Fordi, Nora, den her ikke. På den her række, der skal computerskærmen nemlig være. Hvad mener du? Altså, der er jo simpelthen en computerskærm. Og så på den sidste række, den yderste række, der skal være glas. Ja, Så man kan se computerskærmen. tror du vi vinder, Mikkel? Nej, det tror jeg ikke. Ej, det tror jeg sgu heller ikke. Det ligner bare mere en stationær skærm. Den har der tastatur. Jamen, hvis den ikke havde... Nu du har ikke bygget resten af keyboardet færdigt, og vi mangler også et eller andet muse noget. Ej, ikke en mus. De sagde kun en bærbar, ikke noget med mus, Mikkel. Ja, den har jo sådan den der mousepad. Den der Nå, ting, hvor man så kan køre fingeren henover. hvis man ikke har en mus. Ja, Og husk nu, I skal ikke spille Minecraft uden en mus. nu vi så også have en skærm på 11. Okay, nu er den der også for bygget. Jeg ved nemlig godt, hvordan Ja, man gør jeg det laver her. den der lille mouse. Godt, så laver jeg lige en tændstikmand. Godt, jeg skal bare have en tændstikmand. Fuck, den var stor, den her musedingeling. Ja. Den skal kun være 4, ikke også? Det skal den sikkert. Den skal, det her skal det være mere sort.
sort. Og så bygger vi bare lige. Kunst. Når vi når op, eller når jeg når op på de der sådan nogle subs, så er jeg ved at købe. Eller jeg ønsker mig sådan en til julegave. Ja, inden. Sådan en mikrofon. Jeg bliver nødt til at tjekke bagefter video, hvor meget den koster. Ja. Prøv lige. Så skal vi også lige have en baggrund, hvis hun har ham der tændstigt. Mikkel, jeg laver lige noget. Nora, vi så også resten af keyboardet. Ja, prøv lige vent. Det kan du lige lave. Det gør jeg sgu også. Jeg er lige ved at lave noget. Den her bærbar så forfærdelig ud. Det gør det her altså også herinde. Hvis jeg skulle give en pris på det her lort, så ville jeg give 0,2. Fuck, der er en, der ringer 2 sekunder. Og det var Dan på Steam, de ringer. Så det er bare nu være, det kan bare ringe igen. Ej. Er den ikke fed, Mikkel? Oh fuck. Ej, Nora, du har bygget noget. Bare Hvis roligt, det det også er er ikke... en resten af skærmen. Mikkel, det her, det er ikke det er en børnekanal. Og børn må Ja, godt det se kan jeg på se, sådan. Nora. Børn må godt se på sådan noget. Nora, hvis jeg også har bygget resten af skærmen. Ja, slap af. Jeg gør det. Oh fuck. Nora, æderkoppe spinachen. Nora, skynd dig det. Bare på det sætter penge over det hele. Ja. Hvorhenne? Bare skynd dig over det hele. Ja, vi nåede ikke spærre skærmen. Fuck. Jeg håber, de kan se, hvad vi vil lave. Du har ikke svisket vores pæk ud, vel? Nej. Ej, det er bare så grimt det her. Jeg sidder fast. Jeg sidder fast. Nej, hvor er det grimt nu. Og så prøv at se deres. De nåede at lave et bord. Og jeg vil godt give den her en god. Nej, en OK. Den er good. Ja. Ad. Det der. Jeg ved ikke lige helt, hvad det der skal forestille. Den får en poop. Ja. Den er ok. Jeg gav en poop. Den her, den er god. Den der, den kan jeg faktisk godt lide. Den får en god. Den er epic. Ja, epic. Helt op i den. Okay, der har vi 2 bærbare. Okay, jeg kan godt. Den får altså en OK for, at de har nået at lave 2. Den ene af bærbaren ligner lort. Ja, men det er på grund af Mikkel. Den der kan klappes sammen. Den er epic. Okay, der har vi et headset. Men det var bærbaren, som jeg så fokuserer på. Ja, men de har også lavet en mus og alt muligt. Ej, den er epic. Jeg ser den god, fordi bærbaren ser så god ud. Okay, den her ikke, den er legendary. Legendary. Vi taber det her. Ej, hvorfor har jeg caps lock til? Ej, de har nået at lave mus. Hvorfor har vi ikke tænkt på det lort? Det er lige meget. Den er OK. OK. Og så stikker jeg hende. Ej, mand. Ad. Okay, der er det til venstre håndet. Ad. Ej, den får altså en super poop. Ej, en poop. Den er ok. Den er poop. Den er vild. Prøv at se musen. Ej, den får en OK. En OK. Ja. Hvad er det der? Det er en mand, der sidder og spiller. Ad. Hvad spiller han? Ej. Ej, YouPorn. Ej, Den er til en pornoside. Mikkel, den er god. Den får en god. Ham der fyren ikke, han sidder på en pornoside. Den er god. Epic. Jeg vil ikke give den legendary, hvis musen var lidt pænere. Jeg giver den good. Den er legendary. Er den? Nej, den er ej. Det er ikke engang en bærbar, det der. Ej, nej. Hvad? Ej, vi kom på en 12. plads. Vi tager lige... Mikkel?
Ja. Nå nej, du vidste jo ikke, hvordan man klipper ud, så kunne vi lige klippe ud, og så kunne vi komme hen til det næste stykke. Men ja, vi vil lige tage et rundt mere. Det ved det. Ja, det ved vi. Okay. Vi prøver igen. Så skynder man lige at joine hende. På grund af den der var fandme lort. Med lort på. Sådan. Okay, vi starter mod sekunder. Ej, jeg finder lige ud af det til næste gang, hvordan man klipper ting ud. Så tror jeg på, at så bruge noget sådan... Okay, vi skal bygge en kat. Ej, vel. En kat er... Vi prøver at tage min kat. Min kat. Jeg bygger en sort kat. Jeg bytter en orange og en hvid. Jeg bygger min kat herhen, så bygger du din derhen. Ja. Jeg prøver bare at bygge hovedet. Ja. Det er ikke det klammeste nogensinde. 2 sekunder, jeg skal lige se, hvordan en kat ser ud. Seriøst. Ja. Mand. Desværre ikke, så den der kat, som jeg engang havde, ikke? Den her møghund, men den er død. Skal nok lige være an på kat. Okay, så ser jeg den vildeste hale på møghund. Okay, sådan der. Okay, det må bare være sådan her. Sådan, møghund har den vildeste hale nu. Og hvad fuck er det her for noget, jeg Jeg har lavet en vildere en dillere en kat. Ej, min er pænere, Mikkel. Ej, min den er vild. Ej, min den er vildere. Min den er ikke sød. Det er min altså også. Ej, den er lidt skæv i det. Jeg tror, den har fået for meget vin. Vin. Ej, den er stadig lidt skæv. Sådan der. Stadig skæv. Ej, Sådan der. så er jeg ved et skæv. Nej, nu er den ikke skæv mere. Selvfølgelig ikke. Og så skal den bare være orange. Så synes jeg lige Hvorfor der. laver jeg det i pixel art? Hvorfor laver du egentlig en pixelart, mand? Man laver slet ikke... Er den ikke lækker? Okay, min kat så seriøst bruge noget mere fedt. Okay, min bliver bare sådan en. Vildere end Min kat dilleren, den altså. mere fedt. Min kat så seriøst bruge mere fedt. Jeg mener det. Der så er den skive til en lort. Jeg går lige ind. Jeg skal lige bruge noget af det sorte her. Og så går du bare hen og tager. Den skal have monobrød. Ej, mor, det er jo ikke en kat. Jo da. Nej, det er ej, men hvad er det der? Du har bare bygget et fjes. Det er min kat. Okay, siger du til mig, at din kat bare er et fjes? Nej, sådan er det så. Sådan her skal min kat være. Sådan der. Hvis det var sådan, at din kat så ud i virkeligheden, så var der noget i vejen. Ja. Men hvad er det heller ikke sådan, den ser ud i virkeligheden? Ej, det er jeg fandme glad for. Det der er ikke en kat. Jo, min kat. Det der er et pixelark. Af en mand. Siger du? Ja, det gør jeg. Ja, det er ikke noget pixelart. Jo, okay, nu er det ikke længere. Ja, du er sindssyg, min kat, den ligner lart. Okay, hvis den kun koster den der mikrofon 5.000, ja, så skal jeg have den. Jeg ved ikke engang, hvad Brians mikrofon hedder. Det ved jeg heller ikke. Den har jo ikke nogen krop, den der kat. Den er jo bare et ansigt. Hvad fuck er det der, du har lavet? Du smadrer jo bare min. På grund af mine er bedst. Så nu, vi bygger ikke en skid, mand. Det er det. Vortet. Okay, så hugger jeg det bare helt ned. Ja, godt. Vi lader være med at bygge en skid, og så ser vi, hvor langt vi kommer.
Nej, Mikkel, jeg ved godt, hvad vi skal bygge. Vi bygger ikke en skid. Ved du, hvad jeg tænker på, vi skal bygge? Ja, lad os gøre det. Helene. Jeg ved præcis, hvad du tænker på. Okay, er du klar? Jeg starter. Okay. Yes. Med Mikkel. Prøv lige at pynte den lidt op, ikke også? Kan du godt se, Nej. hvad... Prøv lige at... Vi bygger sådan om her. Mikkel, kan du godt se, hvad det her ligner? Ja. Yeah. Hvad er det? Det er hår. Det er da strømstik. Nej, det her, det er hår. Åh. Hvad er det der? Det ved jeg ikke. Kan du nu se, hvad det er? Kan det være det, jeg bygger? Små. Det skal ligesom være... Okay, så det her, det er mesteren over det hele. Jeg laver mesteren over det hele. Jeg kan bygge en større mester, end du kan. Hvor langt er det? Okay, så sender også nogle kæmpe store boller. Det bliver fantastisk, det her. Ja. Og mand, vi så ser blive færdige nu. Min er smart. Min er allerede færdig. Sådan. Jeg er slet ikke syg i hovedet. Åh. Simpelthen ikke bare sej ud. Så er der bare fyrtårn. Næh. Hvor din lille Mikkel. Skal de være større? Ja. Jeg tror, vi vinder, Mikkel. Vi vinder. Den her vinder vi sgu da bare. Og like, hvis I gerne vil se flere af de her videoer. Ja, det tror jeg da ikke på nogen, som der gider. Det tror jeg sgu da. Hvornår uploader du den her? I dag. Jeg glæder mig til at se den. Det gør jeg. Nej, jeg nåede ikke at blive færdig med den. Hvad er det her? Fuck, hvor så meget bedre. Okay, jeg giver en poop. Det der er ikke en kat. Det er en snemand. Mester Messemal. Fuck, den her, den er sgu da sej. Den får en OK. Jo. Ej, den har kun et ben. Ej, det har den ikke. Ej, den her får en OK. Det er da faktisk meget god. Det er jo en kanin. Hvis det havde været en kanin, så er det en legendary. Men siden det skulle være en kat, Så giver jeg så en var det poop. syv. Ja. Og Så har vi der er 2 katte. en af dem ligner en hund. Okay, jeg giver epic. Okay, den er good. Epic, her. Good. Ej, en good. Jo, den er selvfølgelig legendary. Yeah. Ej, epic. Igen legendary. Den er sød. No! Den er epic. Ja, epic. Ej. Det Legendary. er Garfield. Legendary. Det er sgu da Garfield, det der, er det ikke? Jo, det er derfor, jeg giver den legendary. Ja. Og så er der den der grå hund, katten derhen. Grå kat. Epic. Den er virkelig klar. Hvorfor er vores bare bedre end alle jeres, mand? Vi får legendary, jeg kan mærke det. Ja, det kan jeg også. Jeg kan bare mærke det. Det der er ikke en kat. Fuck en fed kat. Den får OK. Den der, den er super poop. Det der, det... Nej, du har ret. Den er så good. Jeg sagde en OK. En isbjørn med en is. Der står hårbolle. Den der ting, som den har i hånden, den der pyramide-ting, det er Okay, faktisk en hårbolle. den er poop. Hvad er det her? Wow, den har fået killinger. Den er ulækker. Super poop. Den er virkelig ulækker, den her. Ja, legendary, det er slet ikke legendary, ulækkert. legendary. Legendary.
Lidt. Okay, jeg kunne bare mærke, vi vandt der. Jeg kunne bare mærke det. Det der er ikke en, det der det er ikke en kat. Har du lige set tænderne på den? Det er en rot. Den ødelagde bare det. Det er de der knorhår. Ej, den får en gut. Ja, den er fin. Den er ikke gut. 14. Vi kom i det mindste på en 14. plads. Ud af 14 spillere. Nej, ud af 24. Nu er vi fik 24 point. Nå. Jeg vil gerne sige, vi ses. Har du noget at sige? Ja, og så til dem, jeg også 27gaming.dk ud. Ja, der kommer et link ned i beskrivelsen til ham. Men vi ses. Abonner, subscribe, comment. Vi ses.